Nære og somebody, der åbner fredagsshowet på en dejlig fredag eftermiddag. Ja, og solen skinner, jeg har røde kinder, og det er helt fantastisk. Og du rimer. Ja, jamen altså, mit liv er jo en stor rim og leg med ord. Det lyder til, at det bliver det en fantastisk fredag, det her. Ja, det er værre, du tror. Men vi skal jo snakke omkring en masse ting i dag, for vi har også nogle spørgsmål, vi skal igennem, og vi har selvfølgelig også, hvad det hedder, vores dejlige snak omkring, hvad der foregår ude i den hvide verden. Ja. Ytringsfrihed. Ja. En andet skal vi også ind på. Det skal det vi. Kommer så lige lidt senere. Det kommer lidt senere. Meget senere faktisk. Ja, det kommer meget senere, ikke? Så nu holder vi os lige til det handler om. Ja. Så. Hvem på vej til dig den her time her? Der er der blandt andet musik fra Sharp Puth og Selena Gomez. Der er musik fra Modern Talking, Tina Turner, Shakira ligger også klar til dig. Og så har vores musikchef været så sød at lægge Tones and I ind os. Så vi bliver forkælet i dag med masser af god musik. Fedt. Ja, det er skide godt. Det er sådan, det skal være. Ja, det er jo sådan, det skal være, ikke? Ja. Lige her, der er musik fra Johnny Logan, og velkommen til. Gilly og Miami Vice fik du på en fredag eftermiddag her på Radio SNR. Og nu skal vi jo sådan set snakke lidt omkring to storme. To storme? I røven af hinanden. Og nu lover de kunne hjælpe med sne. Hvad sker der? Nå, jamen sne, det er jo ikke usædvanligt, det er jo stadig vinter jo. Altså, vi er jo stadig i vintermåneden. Det er jo først i næste måned, den 1. marts, vi ryger ind i sådan kalendermæssigt forår. Ja, men nu tænker jeg bare sådan, altså først to stormvejr på fuld armer. Ja. Hvor hele taget er ved at blæse af huset, ikke? Og bagefter så skinner solen, og så kommer de med en rigtig dårlig nyhed om, at der kommer sne. Jamen altså, stormvejr, det var for, at alle sammen de lige kunne få hår tilbage. Du ved, sådan godt og grundigt godt tilbage, ikke? Og solskin, det var for, at det lige skulle sådan, du ved, tølle lidt op. Og så kommer vinteren og frosten her, for lige at få sat det. Ligesom, du ved, du sætter gelé i håret, ikke? Mm-hmm. Så kan du lige få, så sidder frisyren, du ved, med de her tre ting lige i røven af hinanden, ikke? Ja, så det er skide godt råd, ikke? Altså, næsten når det er, at det blæser, vinder, så det bare ud i stormen, du, og så bare gelé i håret, du. Ja. Og så, ja, det er særlig ej, ikke? Så det er skide godt. Ja, det er fantastisk. Jamen, vi skal, altså, kan du forklare det her med sne og så videre? Altså, hvad der sker? Er det, fordi vi ikke passer på moder jord, eller hvad der foregår? Nej, nu op med det pjat. Selvfølgelig, altså, hvis vi kigger et million år tilbage, altså, temperaturen og atmosfæren har jo ændret sig hele tiden. Det gør det jo permanent. Og det gør det jo også den dag i dag, selvom vi er i 2023. Det ændrer sig jo. Vi har både haft til istid og alt muligt, ikke også? Mm. Jamen, altså, det er jo helt normalt, at det hele det ændrer sig konstant. Ja, ja. Så selvfølgelig, jeg kan da ikke udelukke, at det kan være en lille smule med mennesker at gøre, du ved, at vi forurener meget og sådan nogle ting. Selvfølgelig har det måske en lille smule med det at gøre, men jeg tror ikke, det er helt store, det der har indflydelse på. Det tror jeg ikke. Okay. Nå, det er jo fint. Sagde den kloge mand. Ja, sagde den kloge mand. Og det er de venner, ikke? Altså, han er bare klog. Jeg er i hvert fald overbevist mig selv om, at det er jeg. Og mange gange, så har jeg faktisk ret. Det er snart det værste det hele. Nogle gange, så håber jeg ikke, at jeg er ret. Men nogle gange, så får jeg bare ret i alt det lort. Det er bare værden, man tror det hele. Jeg tænker så mere over, at du skal være politiker, på en eller anden måde. Nej, fordi så skal jeg jo til at sælge min sjæl, altså når det... Nej, det orker jeg ikke. Nej, det orker du ikke. Nej, altså jeg vil jo helst være et godt menneske. Så nej, hvis jeg... Så bliver man jo hjernevasket derinde. Nej, det gider jeg godt, når jeg ikke... Så, altså jeg vil gerne blive ved med at være et ordentligt og et godt menneske med en samvittighed, der tænker på mine medmennesker. Og det kan du ikke være ved... Nej, det kan vi jo se jo. Nej, okay. Ja, det kan man jo se. Altså det er jo, som jeg sagde sidste gang, det er jo mennesker uden... Det er mennesker bare i et hylster. Uden det indre. Okay, så det vil sige, at de sidder bare og tjener på opsen og tænker... Ja, de tænker kun på deres egen røv, og så hvordan kan jeg få leve mest i luksus, og hvad får jeg mest ud af det personligt selv? Mm. Og så skidt være med at tage røven på millioner af mennesker. Okay, på den måde. Det er simpelthen holdningen. Yes. Ja. Og med det, så skal vi altså en lille smule tilbage i 90'erne. Her er det Modern Talking. Tones and I fly away fredag eftermiddag her på Radio SNR. Og man må sige, det er et fredagsshow uden filter. Det kan vi lige så godt... Bare meld ud nu. Ja, ja, jamen altså, vi er da trods alt nogen af dem, der tager og siger, hvad den står til. Ja. Vi pakker det jo ikke ind, jo. Det gør vi ikke, nej. Ej, det er der jo mange andre, der gør, ikke? Der er mange andre, der pakker ting ind og tænker, nej, det må vi ikke sige. Så nej, skal vi omformulere os, ikke? Ja, det er det. Nej, vi tænker på vores lyttere. Ja, det gør vi. Altså, vi har ikke nogen interesser i noget.
Nej, overhovedet ikke sådan på den måde. Altså, jo, vi har interessen i, at mennesker derude, de skal have det godt. Og vi har interesse i at selvfølgelig hjælpe alt, hvad vi overhovedet kan. Ja, det er nemlig det. Det er nemlig det. Ja. Så det er jo fedt, at der trods alt findes nogle radiostationer, der tænker på befolkningen. Og det er jo det, vi ja. Gør. Ja, det er det. Ja, vi gør alt, hvad vi kan. Mm-hmm, det gør vi. Men vi skal lige videre her, fordi ja. At, nu var det jo lige uden filter her. Så nu skal vi jo lidt videre. Ja. Og når vi snakker uden filter, mm-hmm. så snakker vi jo også om, at det hele det stiger. Ja. På grund af den her krise, der er med el og vand og varme. Men hvis du går ind og kigger på den el, så stiger den der vist ikke helt. Den ligger meget nede i det grønne lige nu. Ja, men altså nu er det ligesom blevet lidt mere balance i det igen. Og jeg kan også sige, at min sidste elregning, den var jo kun på 1400 eller andet for en måned. Mm. Den lå jo altså op på omkring 2.000, eller lidt over 2.000 i flere måneder træk. Mm. Selvom jeg egentlig ikke synes, jeg har brugt så meget el jo. Så det er jo i hvert fald, det er den rigtige vej. Ja. Benzinen, ja, den er jo stadigvæk sådan omkring 3,5 kroner dyre, eller sådan der omkring, end det var før krisen. Men det har trods alt, det går da trods alt i den nogenlunde rigtige retning, men det har været bedre, må man så sige. Men så det hele falder jo nok sådan nogenlunde ned på leje, men ja, man må jeg godt nok sige, det giver en gas med, var. Hold da op. Altså, der er ikke sparet på noget der i hvert fald. Det er det godt nok ikke. Det er godt nok blevet dyrt. Altså, mange varer, de er jo dobbelt så dyre, som de over dobbelt så dyre, som de var før krisen jo. Ja, det er rigtigt. Men altså, der er også den her, der er jo den her snak om, at selve, hvad det hedder, maden, ikke også? Altså, det tvinger folk til at bestille fastfood. Fordi at fastfood, det er billigere. Ja, det er faktisk, altså man kan vende rundt og sige, selvom det godt nok også er stenen noget, så kan de faktisk få mange kunder de forskellige steder, hvis de lader være med at begynde at lade det følge ligesom hårdt mad, kan man sige. Ikke? Mm. Fordi så kan det godt være lidt en fordel til dem. Jeg tror aldrig nogensinde, at delivering-selskaberne har haft så travlt som de har nu. Nej, men det er også rigtigt. Men det er fordi folk de begynder at tænke, okay, hvis jeg skal til at starte ovnen op, ikke, så bruger jeg noget strøm her og alle de der ting. Jeg ved da godt, selvfølgelig er det jo noget billigere stadigvæk. Men der er bare ikke helt den samme forskel som før. Tror jeg ikke, altså vi der sådan lige kan regne ud. Altså, man sparer, altså det er ikke fordi man sparer penge, men det er i hvert fald ikke så meget dyrere, end at stå og bøvle med det selv. Nej, det er jo også det. Ja. Så det er jo meget godt for dem jo. Ja, for fanden. Så, yes, men lad os holde det ved det. Mm-hmm. På vej til dig her, Mr. President, eller først her, Coldplay. Svære og Iconic tilbage fra 2022. Det er faktisk sidste år, at de bragede igennem med det her nummer her. Ja, men altså, fedt nummer. Ja, rigtig fedt nummer. Mm. Og nu her på den anden side af klokken helt, ja, der har vi altså spørgsmål fra lytterne, som vi altså skal igennem. Og det bliver lidt af hvert. Ja, det plejer det jo egentlig også at være. Ja. Det. Så, men det er glæder mig altid. Ja, og næste gang så følger vi op på nogle af dem. Ja, okay. Jamen altså, det er jo også meget sjovt, hvordan det er gået. Ja. Altså, og det er jo faktisk dejligt, at lytterne de skriver ind, når de ligesom, altså det er jo faktisk ret pænt gjort, at de lige skriver en tilbagemelding om det, ikke? Fordi du ved, der er mange mennesker, der tænker, jamen jeg kan bare have råd, og så har jeg glemt alt om det. Men det der med, at de lige skriver os, fordi så får vi jo også sådan ligesom en fornemmelse af, okay, det er jo dejligt, at det har lykkes, eller et eller andet, eller hvad ved jeg, ikke? Ja, ja, bare vi så ikke får en til, hvor det er gået helt galt. Ej, jeg synes jo faktisk, det går ret godt, jo. Ja. Ja. Ja, du er skidegod til det der. Tak. Ja, men altså. Og når jeg så begynder at tvivle lidt, så plejer jeg jo gerne lige at finde lidt hjælp for dig, Mikael. Ja, det er jo det. Det her lille der paragrafer, sådan, og det er jeg ikke så meget inde i. Nej. Men bliver hængende på den anden side klokken helt. Masser af spørgsmål for lytterne. Så vi er slet ikke færdige nu. Det er Daniel Powder og Bad Day. Fantastisk nummer her fra Maroon 5 i samarbejde med Macan her, hvor det This Beautiful Mistake hedder det så. Og ja, man kan sige, at hvis man kigger forkert på den der liste der, så skal man altså også lige være lidt vågen. Ja, ja det skal lige. For det hedder selvfølgelig ikke T-Stallernøgn, den hedder selvfølgelig bare Beautiful Mistake fra Maroon 5. Ja, nemlig. Er du klar til det? Jamen altså, jeg sidder her og holder ved bordet og prøver at forberede mig så godt, at jeg nu kan, uden at vide noget som helst, hvad der kommer til at ske. Så er det der, hvor man tænker sådan, are you ready? Are you ready? I'm ready. Godt. Hmm.
Her kommer det første spørgsmål. Ja. Det kommer fra Torben. Og Torben skriver ind til os, hej fredagsshowet. Jeg har en søn på 14 år, som er begyndt at gå meget op i fodbold. Jeg kan ikke finde tiden til det lige nu, og hans mor kan slet ikke finde tiden og nægter simpelthen at støtte ham i det her. Så nu står jeg selvfølgelig med et problem, fordi min økonomi er ikke til, at han skal gå til fodbold og betale kontingent. Og hans mor, han har bopæl hos sin mor, hun nægter simpelthen. Hvad skal jeg gøre? Ja, det er jo lidt af et problem. Jamen, altså, jeg ved godt, at det kan være svært at få pengene til at slå til og sådan nogle ting, men jeg må jo også gå ud fra, at han, altså, de fleste plejer jo at begynde at gå til et eller andet sport, ikke? Og det virker som om, at moren er meget uinteresseret i det. Altså, jeg tror jo igen, altså, havde han fået en snak med moren om det, eller hvad? Ja, hun nægter simpelthen hun nægter at betale. Simpelthen. Puha. Det er jo ikke godt. Det er jo lidt noget skidt, at moren hun bare sådan en konsekvens bare nægter det, uden at ligesom tænker lidt på, at det kunne måske være godt for drengen. Ja. Altså, det er jo lidt svært, når moren hun bare sådan nægter det, fordi det er jo trods alt hende, der bestemmer over ham, kan man så sige, ikke? Altså, nej, det gør han jo selvfølgelig også, men det er lidt op ad bakke, når det er på den måde. Jeg ved ikke, er det meget dyrt at gå til fodbold, eller hvad? Nej. Nå, det er det ikke? Nej. Hvad snakker vi om sådan? Vi snakker i hvert fald, jeg tror, det koster en... Ja, nu må vi jo ikke sidde og nævne priser. Nej, men det er meget billigt. Ja, det er billigt. Okay, så er det jo næsten mærkeligt, at moren hun bare sådan konsekvens benægter det. For jeg kunne stå, hvis det var noget, der var meget dyrt. Altså, du ved for eksempel dem, der går til ridning eller sådan noget. Du ved. Altså, det kan godt være nogle dyre sporter, også med heste og sådan noget. Og der er det altså meget forståeligt, at man bare ikke har råd til det. Ikke? Men fodbold, det er jo nok noget, som du selv siger, det er ikke særlig dyrt at gå til. Altså, nej. Men altså... Jeg vil jo sige, at når moren ikke er til at hugge og stikke i, og han har selvfølgelig har prøvet det, som jeg plejer at sige det på en pæn måde, og prøver at sige, men kan du ikke lige, det tror det bliver godt for vores søn, og ja, så har han noget at gå op i, og altså prøver den der psykologiske lidt over for moren, for at ligesom at, måske få en til at tænke sig næste gang om, du ved, kunne det ikke være godt for min søn, fordi det tror jeg, det kunne være, ikke? Mm. Det er sundt for unge, man skal have et eller andet gå op i, jo. Men hvis den simpelthen bare praller af på hende, så er det bare mega svært, ikke også? Fordi hvis han bor hos moren, og så er det jo næsten ikke andet for, at han på en eller anden måde skal prøve at se, om han så kan spare lidt nogle steder, og så betale det der, og så lave det som en form for gave til hans søn for ham, så for at han kan få et eller andet at gå op i. Altså, fordi hvis det heller ikke er særlig dyrt, så kan faren jo nok også godt spare op til det på en eller anden. Det man jo synes, ikke? Ja. I hvert fald ved at bare spare lidt mere på strømmen, eller købe knap så meget mad, eller det ved jeg sådan noget. Det er et eller andet, som man kan spare på, ikke? Den klassiske. Ja, den klassiske. Man behøver ikke spise bøffer hver dag, altså nøjes med vand der, eller sådan et eller andet, ikke? Det kunne være en mulighed, og så simpelthen så betale hans kontingent. Fordi når moren ikke er til at hugge stik i, så er det bare op ad bakke, ikke også? Og det er trods alt også hende, der bestemmer lidt, du ved, og sådan, så når han bor hjemme med hende, ikke? Så, men lidt sørgeligt, synes jeg, at moren ikke går mere op i at få hendes søn til at beskæftige sig med et eller andet, han godt kan lide. Mm. Ja, det synes jeg. Det er det. Men der er ikke andet, han må spare lidt, og så prøve at give ham det. Så kan han måske også få en fælles interesse med ham, så tager ham til ham, der er med til fodbolden, og sådan du ved, så de har noget kvalitetstid der. Og det er jo sådan, med sønnen, han elsker fodbold, så vil han også synes, det er fedt, faren er med, eller i hvert fald ved, at det er faren, der er skyldig, at han kan gøre det her, ikke? Mm. Ja, jeg hader at have mine forældre med til fodbold. Okay. Det var simpelthen pinligt. Ja, okay, jeg ved godt, de er den alder der, jeg ved det godt. Men så kan han da i hvert fald glæde sig over, at det trods alt, at hans far der har gjort det muligt for ham at udleve det her, som han elsker. Men det var fordi, da min far var med til fodbold, ja. Der gik han så meget op i det, så han stod og råbte og skreg, ikke? Ja. Altså, og... Hold nu op, mand. Ja, det er de der forældre, men det går så meget op i det, så det er helt overdrevet vildt, ikke? Jamen, altså, jeg kan tydeligt huske det den dag i dag, fordi
Jeg kan huske, vi mødte Brøndby på et tidspunkt. Mm. Og spillede jeg selv i Lyngby. Mm. Og der kan jeg nemlig huske, at vi mødte Brøndby i pokalen. Ja. Og vi var foran 1-0 og sådan noget, ikke? Og ja. Så, så fik jeg taget benene. Okay, ja. Ind i strafbartsfeltet. Ja, ja. Og selvfølgelig var der straffe, selvfølgelig var det. Det ved man, det kender man altid, ikke? Ja, ja. Og så er der fandme straffe, ikke? Altså, mm. sådan er det bare. Ja, ja. Og min far, han flippede fuldstændig, ikke? Ja. Fordi dommeren, han havde jo fløjtet, men det havde min far ikke hørt. Så jeg gik fuldstændig amok. Og så stod han og råbte og skrev den dommer der, ikke? Ja. Altså, og så blev han jo vist væk, ikke? Ja. Og så sagde han så, hvad fanden er det for nogle regler? Men jeg vil også sige, at forældre skal også lidt tænke på deres opførsel, fordi hvis de står og råber og skriger, og de skærer sig fuldstændig vanvittigt, det er jo ikke et særligt godt eksempel for børnene. Nej, netop. Fordi så viser du som forældre, at det er jo egentlig ok, at man gør det. Ja. Altså, det er jo ikke særlig godt forbillede, synes jeg ikke. Nej, det var det heller ikke. Det synes jeg ikke. Nej. Altså, man skal ligesom huske på, de handlinger, man laver som forældre, det er jo også det, som man ligesom siger, det er ok for børnene. Mm. Så hvis man har nogle problemer som forældre, hvor man bare har svært ved at styre sig, eller råber og skriger på andre mennesker og sådan noget, det synes jeg ikke, det er særlig godt at råbe for børn. Fordi så står de og siger, nej, hvis mor og far kan, så er det jo også i orden, jeg kan, ikke? Det er det samme med det der med de der svin, der render rundt og smider alt muligt ud i naturen, ikke? De kan ikke finde ud af at smide det i en skraldespand. Altså, hvad er det for noget? Altså, det er simpelthen noget svineri, ikke? Altså, det er også ved på, at de fleste, det er garanteret, fordi deres forældre, de bare har gået og smidt det, og så har børnene også set det, og så er de også begyndt at bare gå og smide det, ikke? Og det er da fuldstændig vanvittigt, at man skal rende rundt og rydde op efter andre mennesker, fordi de ikke selv kan finde ud af sådan nogle ting. Det er rigtigt. Altså, det er, prøv lige at tænke, altså, lang tid det der, det ligger bare på jorden og ser grimt ud, indtil der er nogle andre, der ligesom kan være barnepige for dem, og gå hen og samle det op, og så smide det væk. Altså, det er, jeg kan simpelthen, du kan ikke se sådan noget, det er simpelthen så langt ud, ikke? Men lad os sige det på den her måde. Jeg tror ikke på, nu ved vi jo ikke om Torben er sådan, men vi kan i hvert fald bare sige, at hvad det hedder, at så må han spare et andet sted, og de kan få noget kvalitetstid sammen. Det tror jeg, det er den eneste mulighed, fordi når hun stiller sådan en mulighed, så er det ikke så meget godt, tror jeg. Nej. Så lad os holde det ved det. Ja. Simpelthen. På mig til dig i den her time her, der er der blandt andet musik fra Ellie Goulding, der er også musik fra Duran Duran, så får du musik fra Level 42, og så ligger Huey J. Lewis også klar til dig. Er der først her, Mr. og Broken Wings. Velkommen til. Fantastisk nummer fra Westlife og Starlight. Og de har jo sådan set været i musikbranchen siden 90'erne i Westlife. Ja, de er stjernernes lys. Det må man sige. Men det er de jo. Det er det. Altså det er sjovt, at de kan bare få på at komme på toppen af verden på den musikalske, ikke også? Altså, hvor de virkelig bare... Du kunne se Marco dengang. Det var også helt vildt, ikke? Altså, de har bare prøvet alt jo. Mm. Altså de har prøvet at være på toppen af alt jo. Det må man sige. Altså, de har virkelig set verden, ikke? På alle mulige måder. Er du klar til det? Ja, jeg er klar. Ja, jeg er klar. Jeg er lige så klar som en jænkebar, du. Ja, som en jænkebar, lige ja. Godt. Det næste spørgsmål er, det kommer fra Charlotte. Ja. Og Charlotte skriver til os. Hej, fredagsshowet. Jeg har en 13-årig datter, som har kyldet en kniv efter sin lærer i hjemkundskab. Nu står hun altså til at skal smides ud af skolen. Men jeg forsøger på alle måder at holde det lidt hen med at komme med undskyldninger for, hvordan man egentlig kan takle. Det kan jo være, at der er nogle diagnoser indover. Hun er aldrig blevet testet for det, men nu søger jeg altså hjælp hos jer. Hvad skal jeg gøre? Det er jo skrækkeligt. Fordi altså jeg forstår jo godt, at kylde en kniv efter et andet menneske. Ikke? Altså, det er altså ikke godt. Det er det ikke, fordi det kunne jo gå rigeligt galt, jo, ikke? Nu ved jeg selvfølgelig ikke, om det er bare, fordi hun lige smed den ned i jorden eller andet, men det lyder, som om hun decideret har smidt den efter læreren, ikke? Så det er alvorligt. Og det er jo det der, sådan det barn, jamen altså, der kommer nogle konsekvenser af sin handling, ikke også? Altså, de kan være barske, men jeg kan jo godt forstå, at man måske ikke helt er tryg ved at have en på skolen, der kan finde på sådan noget. Men altså igen, hun kan jo selvfølgelig prøve at gå til en læge eller psykolog eller et eller andet, så se om hun har det, nogle af de der, som hun ikke selv kan gøre for det, ikke også? Men uanset hvad, vil hun jo nok ikke kunne få lov at gå på skolen, fordi det er nok ikke mange, der vil, altså de vil nok være utrygge ved det, ikke? Og det er jo også forståeligt nok jo. Og jeg forstår også godt moren, fordi det er jo klart, at hun elsker jo selvfølgelig sin datter, ikke? Og hun vil jo selvfølgelig gøre alt for hende, ikke? Men altså, man må også bare nogle gange sige, at altså, livet har jo nogle konsekvenser, og altså, det er jo meget alvorligt, det der. Det er det bare.
Og havde hun nu været 15, så havde det været noget helt andet. Altså, så har det virkelig været alvorligt, ikke? Fordi så falder man lige ind for en anden paragraf der, ikke? Altså, jeg tror ikke, altså hun kan prøve at se, om det er det der med, om hun har nogle diagnoser eller andet, der kan gøre, at hun er fuldstændig utilregnelig, men sådan noget der. Nu ved jeg ikke, der har været andre episoder, det står der nok ikke noget om, men det er i hvert fald, det er det eneste, hun kan gøre, synes jeg, det er at se, om der kan være en undskyldning for, men jeg tror bare stadigvæk ikke, uanset hvad, om at skolen ville lade hende blive der. Det kunne jeg ikke forestille mig, at sådan noget det første er sket. Nej, jeg tror også, den hænger lidt i en tyndtråd. Ja, det gør den. Men altså, hvis hun så har nogle diagnoser, jamen, så kan hun jo så komme til et sted, hvor at, du ved, man har styr på sådan noget, og er vant til at håndtere det og sådan noget, ikke? Nogen, der har forstand på det. Men jeg kunne godt frygte lidt, det måske bare er, hun har bare været pisse sur, og så har hun gjort sådan noget fuldstændig vanvittigt, fordi hun bare har været pisse sur. Mm. Men det bliver man også bare nødt til at slå hårdt ned på, og så sige, jamen altså, det er simpelthen for farligt, jo. Det duer ikke. Altså, man kan jo ikke bare, fordi man er sur, så man kan gå og smide kniv efter folk eller noget, eller fuldstændig vanvittige ting og gøre et eller andet. Så det kan man bare ikke. Ja. Så man bliver bare nødt til at sige det. Jeg kan godt forstå moren, man elsker sit barn sindssygt højt, men altså, samtidig har det jo også nogle konsekvenser, ikke? Også, som hun og barnet må lære. Ikke? Altså, så ja, der er ikke andet det, jeg har sagt, tror jeg. Nej. Det er det, vi holder os til. Ja, det er det. Så håber vi, at det kan hjælpe dig lidt, Charlotte. Vi ved godt, det er en rigtig, rigtig møgsituation, du står i med dit barn, og det, vi kan sagtens følge dig, men jeg tror desværre også, som jeg også siger, så skal det gå sin gang. Yeah. Simpelthen. Yeah. Så på vej til dig den her time, eller på vej til dig lige nu, blandt andet musik fra All J, der er også musik fra UJ Lewis, er der faktisk Ellie Goulding, Still Falling For You. Ham her, han stopper altså ikke med at lave hits, så det har han altså gjort i lang tid efterhånden. Ed Sheeran og Bad Habits. Og Bad Habits? Ja. Okay, ja, så er det tid til at vælge noget andet habit. Ja. Det er lidt mere smart. Det er en dårlig habit, han har på. Det må det være. Det er også det, som hele sangen handler om. Ikke? Det er det der med, at han har haft en dårlig habit på, ikke? Og så har han mødt en anden tøs, ikke? Og så har han, du ser grim ud. Så det er det hele sangen, den handler om. Det kan være sådan en helt Jakob Haugaard en, sådan en helt grøn en måske, eller sådan noget. Jakob Haugaard. Han har jo altid farverige ting på, ikke? Ja. Eller tøj på. Det kunne da være, vi skulle tage et interview med ham. Ja, det kunne godt være, ja. Og prøve at høre, hvorfor han er til de farver. Ja, men jeg tror bare, at han er sådan en livsglad mand. Han er jo også altid sådan meget glad og sådan noget, så han vil nok bare have noget farver på tilværelsen, tror jeg. Ja. Og så, så udtrykker han det med tøjet. Mm. Ja, men det kunne da være, vi skulle prøve at lige tage et lille interview med. Ja, det kunne være meget sjovt. Ja, det kunne være meget sjovt, ja. Han er en rar mand, det har jeg hørt i hvert fald. Ja, jamen lad os da prøve at se, om vi får fat i ham på et tidspunkt, så vi kan invitere ham ind. Ja, jamen jeg kender jo faktisk Love, hvad de hedder, nu kan jeg næsten ikke lige huske. Men det er en duo, som også kender ham rigtig godt, så det kunne være, at man lige skulle hive fat i dem. Ja. Altså Lars, Love, Louise, er det sådan, de hedder? Jeg har faktisk interviewet dem for mange år siden. Ja. Jamen, nu kommer der lige til at være lidt tvivl om navnet. Nå, er du klar? Ja. Det er godt, fordi det næste spørgsmål, det kommer fra Chris. Og Chris skriver til os, at hej fredagsshowet, jeg har en søn på 15 år, der er på efterskole lige nu på Fyn. Vi bor selv i København, og nu har min søn ringet til mig og bedt mig om at tage ham ud af efterskolen, da han ikke gider at være der mere. Han mener, at lærerne ikke behandler ham ordentligt. Han mener også, at han bliver mobbet og er udsat for vold på selve skolen af sine værelseskammerater. Hvad skal jeg gøre? Hvis jeg hiver ham ud af skolen, koster det rigtig mange penge. Jeg kan ikke rigtig overtale ham til, at han vil tilbage, og nu har han været hjemme i 14 dage. Hold da. Det er faktisk lidt vildt, for jeg synes altid, at efterskole plejer at være rigtig godt for børn, ikke? Unge mennesker. Men der er jo altid rådne kar rundt omkring, ikke? Men altså, jeg vil jo sige, at jeg synes jo lige, at han skal først hive fat i efterskolen. Og så sige, hør her, jeg har altså et barn, der fortæller det her. Kan det virkelig være rigtigt? Jeg synes lige, I skal prøve at tjekke op på det her. Fordi det er jo ret alvorligt.
Og jeg vil jo sige, at hvis det er rigtigt, så kan vi jo ende. Man skal til at begynde at tage ham ud, men jeg tænker bare, at og ja, det er også det der det økonomiske i det, det er jo virkelig... men jeg tænker bare, hvis det er skolens skyld, at det er dem, der sørger for, at han mistrives, så burde han jo ikke skulle til at betale en masse penge for at få ham ud også. Fordi det er dem, der laver lort i det, hvis det endelig er. Ikke? Altså, nu ved jeg ikke, du ved, børn, de, altså unge mennesker fortæller jo altid deres side af sagen, og den er altid pyntet lidt, fordi man ikke kan lide at fortælle helt, som det er til forældrene. I hvert fald sådan er det ofte, ikke? Men der er der nok ingen tvivl om, at han har det skidt der på en eller anden måde, ikke? Og hvis det er præcis, som han siger, så er det jo, så kan jeg godt forstå, så skal han jo heller ikke være der. Det synes jeg heller ikke. Men jeg tror i hvert fald, som første omgang, jeg har simpelthen fået have hivet fat i efterskolen en gang for alle. Og så skal han sige, det her, det skal simpelthen rettes op for inden for en uge 14 dage, eller et eller andet, hvad ved jeg. Så man kan bare, det går bare hurtigt, så ham, hans søn ikke skal være der mere end højst nødvendigt. Og så skal man simpelthen sige, hvis det ikke når at blive rettet op på det her inden for den her periode. Og han kan jo for eksempel det der med hans værelsekammerat eller et eller andet, det kan han, de kan jo skifte, så han kommer til at bo sammen med nogle andre for eksempel. Måske nogen, han godt kan lide, eller et eller andet, for ligesom at prøve at få situationen lidt under kontrol. I hvert fald i en periode, så kan man jo prøve det af, og så se, om det bliver bedre, eller så kan man jo bytte tilbage igen. Men i hvert fald på den måde, lige give det en chance på 14 dage først, og så have helt kontakt med efterskolen, og have dem med i det hele processen. Det vil jeg sige, det er det bedste. Men hvis de ikke kommer på rette kurs, jamen, så vil jeg sige, så er det jo heller ikke andet end at tage ham på en anden efterskole. For jeg synes jo generelt, at efterskoler er gode jo. Og jeg synes, de plejer at være rigtig gode til at håndtere også unge mennesker, som er lidt besværlige og så videre. Men jeg kan godt se det økonomiske. Det er jo det, der binder en, ikke? Men jeg tænker bare, hvis skolen er skyld i det, så kan de jo ikke forlange, at man så stadigvæk skal betale en masse penge for det. Det synes jeg jo i hvert fald ikke, man burde kunne forlange. Nej. Altså der burde skolen så også være mere fleksibel, hvis det var, fordi... Altså, det er jo ikke frivilligt, at han ønsker at gå derfra. Det er fordi, han bliver presset lidt ud i det nærmeste, ikke? Ja, men altså, jeg tænker også, at selvfølgelig skal de der fylde op på det her. Ja. Altså, hvis der er en forælder, der ligesom giver udtryk for, at ens barn har sagt sådan her, ja, så forventer man også, at de selvfølgelig gør noget i det. Ja, det skal være handling nu og her. Det skal ikke bare være sådan noget eller andet noget. Det skal være nu og her, og så skal det være inden for en 14 dage, hvor man virkelig kan se, at der sker et eller andet positivt. Ja. Men det er jo generelt altså svært, når man først er kommet lidt ved siden af, ikke? Mm. Så det kan være, altså bare ret svært at rette op på tingene igen. Det, sådan er det bare tit jo, desværre. Ja. Men jeg synes, det er mit råd. Prøv det der med skolen. Der skal have handling. Ellers så er det at få ham ud på en eller anden måde. Ja. Det er simpelthen det, vi råder, Christian. Det synes jeg da. Ja. Så håber vi, at det her råd her, det kan gøre, at du finder måske en lidt anden udvej. Mm. Lad os håbe og tro på det. Ja. På vej til dig, Harry Styles. Allerførst her, så skal vi selskabe med Ariana Grande. Her er det Position. Rigtig godt nummer her fra Naked i samarbejde med Mads Møller og Pluto G. Og her var det Better Days. Ja. Vi er snart på vej mod Tom og Timmy Ein. Det er vi da. Og det betyder også, at på den anden side klokken helt, der fortsætter vi selvfølgelig med de her spørgsmål her. Jeg føler mig også på toppen. Ja, du føler dig på toppen. Ja, det gør jeg. Lige her, der er det George Ezra og Green Green. Du er lige på, og Love Again åbner tredje time af fredagsshowet. Du sidder og gemmer dig bag det der popfilter der, Jein. Det er sådan meget sådan, ja. Det er du bare sådan meget begyndt på. Med ja, det. Jamen altså, jeg kamuflerer mig lidt her. I'm fresh. Du kan, Milcher. Men okay, man kan sige, at vi skal i hvert fald videre. Det skal vi. Ja, fordi der er, kender du det der med, at man er søvnløs og ikke rigtig sover om natten på grund af tanker og så videre og så videre. Jeg døjer heldigvis ikke så meget med det, men det er jo ikke fordi, jeg ikke har prøvet det nogle gange. Altså det er jo også det, man skal passe lidt på med, du ved, at man skal ikke have alt for meget i hovedet, fordi så ligger tankerne nogle gange og kører, når man så lægger sig til at skal sove, og så kan man jo ikke falde sig om, fordi at underbevidstheden eller tankerne bare drøner derudad, og fordi alle mulige ting, man skal tage sig af og sådan noget. Så nej, altså man skal prøve at tømme hovedet så godt man nu kan, inden man går i seng. Måske lade være med at lægge sig til fjernsyn eller lidt eller andet i sengen. Og så simpelthen bare, når man skal sove, så er det sove. Ja. Sove altså, det skal kun bruges til sex og sove. Sex og sove? Ja. Ja, okay. Det er ikke noget med at se fjernsyn. Nej, så skal det være en pornofilm så.
Jamen dog. Som du kan sige det. Ja. Godt, nu skal du høre. Hvad det hedder, det leder os faktisk ind på det spørgsmål her, der faktisk er kommet. Mm. Og hvad det hedder, personen vil gerne være anonym. Okay. Så vi skal ikke nævne nogen navn. Nej. Men personen skriver, at personen har en datter på 16 år, der simpelthen ikke kan falde i søvn om aftenen. Okay. Personen har det rigtig, rigtig, rigtig svært, og når hendes datter ikke får søvn, så er det klart, så sker der en masse ting. Ja. Så nu spørger hun så, vi ved, det er en hund, så nu spørger hun så, om hvad kan hun gøre for at hjælpe hendes datter til at få noget mere søvn? Ja. Altså, hun kan jo ikke gøre så meget. Det er jo datteren, der skal gøre noget, fordi det er jo svært at sige. Altså, man kan jo rådgive datteren til, at der er nogle ting, hun skal prøve at være opmærksom på, hun måske skal gøre, men hun kan jo på den måde ikke sådan... Altså, hvor gammel sagde du, hvor datteren var? Hun er 16. 16 år, ja. Og det er jo også det, der er svært, du ved, de der teenager i den aldersgruppe, ikke? Altså, der ligger... Folk jo skriver, og der bliver sendt sms'er, og folk er jo ligeglade, om de ringer kl. 3 om natten, fordi de skal lige have svar på et eller andet. For det første, så kan man i hvert fald starte med at programmere sin telefon. Det har jeg selv gjort. Fordi nu er jeg også en, der bliver kimet hele tiden af folk, der synes, det er fedt klokken 2:30 om natten en lørdag, så ringer de klokken 2:30 om natten, og så når man tager røret, så siger de, jeg er en, fortæl mig en joke, ikke? Mm. Altså det er det, man sådan lidt træt af i længden, ikke? Fordi når man skal på arbejde der, jeg arbejder i weekenden, så er det sådan lidt belastende, ikke? Så jeg har simpelthen programmeret min telefon til, at fra klokken 11 om aftenen, og så til klokken 8 om morgenen, der er der ikke nogen, der kan forstyrre mig andet, medmindre det er nogen, jeg har i min, hvad kan vi sige, i min liste, som er vigtige personer. Mm. Det vil sige mine børn, eller sådan noget, hvis det nu skulle ske eller andet. Mm. Og det er de eneste, der kan ringe. Ellers andre folk kan ikke ringe til mig i det tidsrum. Der kunne man jo gøre det samme på hendes telefon, så hun ikke bliver forstyrret. Det er i hvert fald en af de ting, man kan starte med. Så skal det selvfølgelig være godt mørkt. Hun skal undgå at ligge og kigge på telefonen. Jeg ved godt, det er svært den her tid. Jeg kan gøre det jo selv, men altså... lad være med at kigge på telefonen, inden man skal sove. Måske en times tid eller to, inden man skal sove. Og i det hele taget bare, der er ro. Man skal ikke have en masse ting til at køre. Og så er det jo vigtigt, at hun prøver på at lære sig selv, at når man går i seng, så er det altså for at sove, og så er det ikke for at lægge og tænke på ting. Fordi du kan alligevel ikke gøre noget ved det, når du lægger og tænker på det. Nå. Fordi der kan du alligevel ikke handle på det alligevel. Ja, det kan, det kan. Så laver en eller anden struktur på, hvis der er nogle ting, hun lige skal have på plads, så sæt sig ned, måske ved bordet, og skriv tingene ned. Okay, jeg skal lige have ført det der ind, jeg skal lige have gjort det der i schema, ikke? Og så bagefter, når hun har styr på det, så går hun ind i seng og sover. Mm. Og så skal hun slet ikke tænke på de der ting, fordi hun har alligevel gjort det, hun nu kunne gøre, inden hun går i seng. Altså, det er noget med at prøve at vende sin hjerne til det. Jeg ved godt, det er nemmere sagt end gjort, så siger jeg slet ikke. Men det er i hvert fald nogle af de metoder, man kan gøre for at lette det. Fordi det duer ikke, fordi hvis du først når ind i en lang periode, hvor du ikke får søvn, så bliver du både irriteret, du bliver ukoncentreret og alle de der ting, og det begynder at gå ud over din hverdag og med alle mulige mennesker og de ting, du nu har gang i og jobs og hvad ved jeg, skole og sådan noget. Så det er simpelthen at prøve at strukturere det lidt på en eller anden måde. Ja. Og så simpelthen sige til sig selv, ved du hvad, når jeg går i seng, så skal jeg overhovedet ikke tænke på noget andet. Jeg lægger bare et telefon. 1, 2, 3, 4. Det kunne være, at hun skulle bruge det. Ja. Så får hun nok en god søvn. Vi håber, at det kan hjælpe dig lidt. På mig i hvert fald, eller din datter i hvert fald. Og så krydser vi fingre for, at hun selvfølgelig begynder at få noget søvn. Ja. For at tænde den her time her, der er blandt andet musik fra Post Malone. Der er også musik fra Wafande. Billy Joel ligger klar til dig og mø. Allerførst er 1, 2. Velkommen til. Fantastisk nummer, jeg får Post Malone. Her var det Better Now. Bliver det bedre nu? Ja, det håber jeg. Okay, fedt. Jamen, det er jeg spændt på. Jeg tror ikke, det bliver bedre. Nå. På spørgsmål i hvert fald. Nå, okay. Fordi vi har fået et spørgsmål fra Tora. Okay, Tora, det har jeg aldrig hørt fra. Nej, Tora. Jeg tror, det er færøsk. Ja. Det tror jeg godt. Okay. Men Tora, hun skriver, og det er pinligt. Okay. Tora, hun skriver til os, at hej fredagsshowet. Jeg har en søn på 16 år, der simpelthen lider af skizofreni. Der gik noget tid, hvor jeg ikke var ops på det, og for et halvt år siden, der prøvede han at hænge sig selv. Nu er problemet her, at
jeg har prøvet at komme i kontakt med psykiatrien, men psykiatrien vil ikke tage ham ind. Jeg har forsøgt og forsøgt og forsøgt, og nu spørger jeg jer til råds. Hvordan kan jeg hjælpe min søn? Det er godt nok svært. Jeg ved godt, det der psykiatrien, der er vist lange ventelister, og de har meget travlt, og der er mange, der kommer til at rende rundt, hvor de ikke burde rende rundt, faktisk, fordi de har brug for hjælp. Men de har simpelthen ikke mulighed for at lukke dem ind, altså at hjælpe dem, fordi at, det er simpelthen bare for lang køer. Altså, det er det. Så det er et problem jo. Hun har gjort alt det rigtige, kan man sige, synes jeg jo. Ja. Så er det bare, hvad hun selv personligt kan gøre. Og det er jo virkelig svært, fordi at, hvis man har det på den måde der, så hun kan jo bare som mor prøve at gøre sådan, at det hele det bliver lidt mere roligt på en eller anden måde. Afstress hverdagen på en eller anden måde. Sætte sig ned og få nogle gode samtaler. Spørg ind til hende og ja. Altså det er jo sådan set, jeg synes næsten, det er det eneste, man sådan lige bare kan gøre, fordi altså, når hun ligesom har prøvet at gøre alt det rigtige først, og der ikke er mulighed for det, så ved jeg ikke rigtig, hvad der er tilbage. Har du nogle forslag på, hvad der kan være tilbage så, Miki, at gøre? Jeg ved det faktisk ikke. Nej. Jeg synes, det er jo en forfærdelig situation, det her. Ja, det er det. Det er det. Jamen altså, hvis hun har prøvet alt, ja. Så tror jeg, den eneste måde, man ligesom kan komme igennem til systemet på, ja. Det er jo faktisk ved at, så skal det være igennem lægen, eller? Lægen eller ombudsmanden, eller andet, ja. Der ligesom kan sætte gang i tingene, og ja. Ligesom sige, okay, det er faktisk alvorligt, så kan I så se lige at komme i gang, eller andet, ikke? Jo. Noget, der sidder lidt længere oppe i systemet, ja. Jeg tror, det er vejen frem. Ja, men det er noget langvej noget, det er jo ikke noget lige nu og her i hvert fald. Nej. Det er det ikke. Det er et langt træk i hvert fald. Og det hovedsagen er i hvert fald, at han skal have noget medicin for det her. Ja. Altså, jeg vil i hvert fald sige, prøv lægen først, men det har hun jo nok allerede været også. Men da det så er så store ventelister på det andet, så er det jo, igen, prøv at gøre det hele lidt lettere hverdagen, ikke så kompliceret, og måske prøv så vidt muligt nogle gode oplevelser sammen, eller et eller andet, der ligesom kan få nogle andre tanker frem, eller altså, det er næsten det eneste, jeg sådan lige kan. Det er det. Fordi det er lidt op ad bakke, det der. Ja. Vi må håbe og tro på det. Ja, der er næsten ikke andet for. Nej. Og så ønsker jeg alt held og lykke, fordi det er virkelig en svær situation, det der. Det er når man ikke har mulighed for at få hjælp, jo. Det er i hvert fald en kamp mod systemet, kan man roligt. Det er det. Det er så. Det. Vi håber det bedste, mm. og håber, at det her råd, det kan hjælpe dig lidt på vej. Ja. For mig til dig her, Britney Spears, allerførst her, hvor fanden det. Rigtig godt nummer er for Oliver Tree og Robin Schulz, her var det Miss You. Ja, og jeg, det er altid rart, når der er nogen, der savner en. Ja, men nu skal vi jo til. Ja. Fordi nu er vi nået dertil, hvor du skal sådan fortælle os ja. Omkring det her med at ytringsfrihed. Ja, ytringsfrihed. Nå ja, altså nu er det jo min personlige mening. Jeg må jo heller bare skynde mig at sige det min personlige mening, fordi jeg skal jo nytte opfordrer folk til nogle ting eller noget. Så det er bare min personlige måde at se tingene på, og det er, ja. Men jeg mener jo ikke sådan, at vi har det, man kalder ytringsfrihed her i Danmark. Jeg mener, vi har det, man kalder delvis ytringsfrihed. Fordi man skal stadigvæk altid lige tænke sig, hvad er det, man siger, og sådan noget. Og i det øjeblik, man skal det, så kan man jo ikke kalde det sådan ytringsfrihed. Kan man da? Nej, det kan man altså ikke. Så skal man lige tænke, man må jo faktisk ikke sige det, og man skal helst også lyve om det, fordi sandheden må jo ikke lige komme frem om det, og alt det der, ikke? Og nu ved jeg jo bare, at jeg er jo sådan set en af de her mennesker også, som bliver censureret lidt en gang imellem, eller måske lidt meget nogle gange efterhånden også, og det kan man jo bare se på Facebook, og, hvor de går ind og fjerner lyden, når jeg siger nogle ting, som de ikke lige er helt enige med mig i. Og det, jeg synes jo ellers, som journalister skal man jo være kritisk, ikke? Man skal jo ikke kun være kritisk ud fra en bestemt vinkel. Man skal jo kunne rumme det hele og se det fra alle vinkler. For tænk nu, hvis man støtter op om en vinkel, som bare er den forkerte.
Og det, man sidder der og præger folk og siger, jamen det er det eneste rigtige, det der, ikke? Og så i virkeligheden, så er det det eneste forkerte. Altså, det duer jo ikke, jo. Nej. Altså, jeg synes jo bare det der med, at man sådan hver gang, at jeg siger noget, så fordi jeg er ekstremt kritisk, og jeg tænker på befolkningen i stedet for min egen røv, så bliver lyden fjernet, og det synes jeg simpelthen ikke, man kan være bekendt, og jeg synes ikke, det har så meget med ytringsfrihed at gøre. Det synes jeg altså ikke, det har. Fordi har han udsat og sagt, jamen det er da det eneste rigtige at gøre det der, og det er det eneste, men det er da fuldstændig rigtigt det, de siger, og I skal da bare gøre fuldstændig ligesom, og som de siger, ikke? Jamen så har lyden jo nok blevet der jo. Ja, så er det jo ikke. Selvom det er det forkerte, efter min mening. Ja. Ikke også? Ja. Nej, jeg synes, det er en frygtelig glidebane, det der. Men altså, jeg ved jo også godt, at mange, de ved jo ikke, hvad der sker rundt omkring i verden. De tror jo en ting, men det er noget helt andet jo. Ja. Men det er jo svært at... Men jeg tror heldigvis, må jeg så sige, jeg tror, der er ret mange mennesker derude, der begynder at tænke, okay, kan det nu også være rigtigt? Jeg kan jo se med nyhederne, for eksempel. Mm. Altså, der er jo mange, der ikke ser nyheder. Er det hver 15. der stod, jeg har set, faktisk? At det simpelthen kolder det helt fra. Ja. Og det er jo også fordi, det der med, at... Ja, nu skal jeg også passe på, hvad jeg siger, fordi ja, der bliver lyden jo også bare fjernet, hvis jeg siger så meget om det jo. Men det er bare... Ja, så lad mig sige det. Fordi, ja, men så siger du det bare. Ja, fordi, men det er stadigvæk på min video. Ja, det er jo lige meget. Altså, jeg ved jo godt, hvorfor de gør det. Ja, så selvfølgelig. Så de censurerer det, eller hvad de kan. Altså, ja, ja. Det er fint nok, men jeg ved jo godt, hvorfor man gør det. Ja. Fordi hvis du tager sådan nogle, for eksempel sådan nogle medier, mm-hmm, som TV2 og DR og... Ja, ja. Og så videre, og så videre, ikke? Mm. Det ved du hvad? Det er det samme, og det samme, og det samme, og det samme. Ja, en gangsvinkel til det hele. Ja, hvornår har du sidst set TV2 sende noget glædeligt? Altså sådan virkelig glædeligt? Altså jeg synes jo selv, TV2 og Danmarks Radio og sådan noget, de er gode til at lave underholdning. Og det synes jeg egentlig, de skal bare blive ved med. Ja, ja, men altså nu snakker vi nyheder. Ja, ja, men nu er det jo så også blevet underholdning. Altså, jeg betragter jo det til nyheder samme som at se et reality-program nu jo. Okay, så det er sådan set gået lidt ind i det samme, men problemet er bare, at der er mange folk, der måske ikke helt har forstået det. Så det vil sige, at nyhederne, ja, når de sidder og snakker om død og krig og ødelæggelse, så ja, er det reality for dig? Sådan set, ja. For okay. Du kan ikke vide, hvad der er rigtigt. Ah. Alligevel. Ja. Det er jo bare, hvad de ønsker, at befolkningen skal, ja, skal synes. Det er jo ja. Men jeg tror også, at det handler om, det er også, at du må ikke sige noget forkert i Danmark, fordi du må ikke have din egen holdning. Til nej, helst ikke. Det kan du bare se på de sociale medier, for eksempel, som Facebook og Instagram og Snapchat, TikTok, alle de der ting. Ja. Du må ikke have din egen holdning. Nej. Fordi hvis du har din egen holdning, så fyha. Og det kommer an på, om holdningen passer ind i systemet, så præcis, må du gerne. Præcis. Hvis du sidder og roser Facebook, så er det fantastisk. Ja, ja. Men hvis du sidder og faktisk ytrer dig om Facebook, ja, eller ytrer dig om noget som helst offentligt, ja, så går det galt, ikke? Ja, det er det. Og det er forkert. Ja, det er i hvert fald forkert, fordi så skal man jo i hvert fald ikke tro, at man lever i et land, hvor man bare kan sige, hvad man vil. Altså, fordi det kan man jo ikke, jo. Nej. Altså, jeg er i hvert fald et eksempel på det, kan man sige. Men det er jo fordi, jeg er bare mig, og jeg tænker bare, jeg har utrolig stor kærlighed til mine medmennesker, og jeg ønsker jo alle mennesker det godt. Mm. Og det kan jeg jo bare se, at mange af dem, der har magt og sådan noget, det gør de jo ikke. De tænker kun på deres egen fordel, og hvor mange penge kan de lige tjene, og hvor gode stillinger kan de få, og så er de egentlig ligeglade med, om de tager røven på en masse mennesker og sådan noget. Og det er jo også derfor, jeg siger, at folk har jo solgt sjælen jo. Altså, de har jo solgt deres samvittighed også. Altså, de har jo ikke noget tilbage. Det er jo bare et hus, der render rundt, ikke? Og det synes jeg simpelthen er sørgeligt. Fordi så har man jo... Så er man jo ikke et menneske længere. Altså, ikke min... Nej. Så du kunne tage hvilket som helst menneske, der vil være 1000 gange bedre. Mm, det er præcis. Ja. Men jeg... Ja. Så kom det lidt rundt om det. Vi kom lidt rundt om det, ja. Ja, det gjorde vi. Prøv at sætte her, Eric Cartman, allerførst her, Leon Rimes. Rigtig godt nummer her, fra Martin Garrix, der er så også optrådte på Smukfest her sidste år. Ja, det var smukt. Og det var faktisk en rimelig fed optræden. Ja. Efter hvad jeg kunne forstå. Ja. Og var virkelig knaldet på. Men, nu er klokken altså stærkt på vej mod 18.00. Ja. Og det betyder også, at vi er ude herfra lige om et øjeblik. Ja. Og så plejer det jo at blive madness. Det gør det også. Fordi så rykker de jo ind med plader og pladespillere og
80'er musik og en stor fest. En stor party time! Som du dog kan sige det. Ja, ja. Og så Lund kommer senere og giver ja. Gas med musik. Og så er det jo også. Og hvis Kramer også. Og, jamen altså, der er jo lidt hver guf derude, der venter. Det er der her hen på aftenen. Og så er det jo selvfølgelig også i Ice Corner, I kan se frem til. I morgen lørdag fra 12 til 13.00, og der fører bare musik af hele timen, så det bliver ikke afbrudt af nogen interview, det er bare fuldt knald på musikken. Og det bliver jo fedt. Jamen altså, det er jo det der med, hvis der er en gæst, der lige melder afbud, eller bliver syg, eller et eller andet, du ved ikke også, jamen så fyrer den bare af med musikken stadigvæk jo. Fedt, mand. Ja. Fedt. Det bliver altså Tina Turner og store hitet tilbage fra 1990, der lukker og slukker. Og have nu en fantastisk weekend. Yeah. Det bliver altså the best. Ha' det godt. Hej hej. Hej hej.